Nu arbejder vi lige lidt videre med vores opsparing her i min sparegris. Og jeg kunne godt tænke mig at få lavet en graf. En linje, der viser udviklingen af penge i min sparegris. Altså sammenhængen mellem, hvor mange uger der går, og hvor lange, mange penge jeg putter i. For det kunne jo godt være, at nogle gange, så puttede jeg 25. Og for at lave en graf, så gør jeg det, at jeg markerer alle mine talpar, og så højreklikker jeg, og hernede under lav, skal jeg sige lav linje mellem punkter. Det er altså den, der hedder linje mellem punkter. Og så klikker jeg på den, og så er der sket et eller andet herovre. Det er jo vigtigt for at kunne lave en graf, at jeg har en eller anden sammenhæng. Altså her der har jeg sammenhæng mellem ugenummeret og hvor mange penge der er. Så man skal have sådan et talpar her for at kunne lave en graf, ellers så dur det ikke. Nå, nu lukker jeg lige mit regneark her, klikker i den her, og så går jeg lige herover i min tegnblok, fordi jeg vil da lige have min graf frem. Og hvis nu jeg lige flytter den ned her, så grunden til, at jeg ikke kan se min graf, det er jo noget med, at den starter jo allerede, eller starter med 50 kroner. Og hvis jeg kører derned af, der kom det første punkt. Og jo mere jeg får kørt herhen af, så kan jeg se min graf. Jeg kunne godt tænke mig her på aktierne lige at få skrevet, hvad det forskellige er. Så jeg går her ind under tandhjulet, tegneblok, og så går jeg hen under x-aksen. Og x-aksen, det skal være uge. Og y-aksen går jeg hen på, det skal være beløb i sparegrisen. Og så kan jeg trykke kryds. Vi skal lige prøve noget, fordi nu går jeg lige ind og vis, og så ind under mit regneark. For jeg har jo været så smart, at mit regneark her, det ændrer på. For hvis nu jeg lige synes, at 50 kroner, måske kunne jeg kun lægge 20 kroner hver måned. Så ændrer jeg den til 20 kroner. Og det smarte er, at så ændrer hele mit regneark sig. Og faktisk så ændrer min graf så også herinde. God fornøjelse.